Hej, det er Lama Juma. Jeg er en af dem, der laver byttemarkeder rundt omkring i Danmark, og som er med til at opdatere den her hjemmeside, hvor du sandsynligvis sidder og ser den her video. Og jeg vil fortælle lidt om, hvad forskellen er på Facebook-sider og Facebook-grupper, for det er et spørgsmål, vi får fra rigtig mange arrangører, som går i gang med at bruge Facebook, når de skal oprette events og invitere folk til byttemarked. Og hvad er egentlig fordelene og ulemperne, og hvordan kan man bruge Facebook bedst? Og der er en grund til, at Rosa og jeg, vi har valgt at lave rigtig mange Facebook-grupper for lokale byer og områder, frem for at have en Facebook-side for de forskellige byer. Og det er fordi, at det allervæsentligste er, at man kan bruge, synes vi i hvert fald, Facebook til at invitere de mennesker, som rigtig gerne vil til byttemarkedet, og har sagt, at de har en interesse for et byttemarked, i præcis det område, til en event. Og ikke nødvendigvis alt det, man er venner med allerede, som jo kan bo over hele landet eller forskellige steder i verden. Det, som er ved det, når man opretter en side, det er, selvfølgelig kan man få en masse følgere. Men bare fordi man har følgere, betyder det ikke automatisk, at de kan se, når man opretter for eksempel et opslag på sin væg. I kan se, at den her er kun blevet vist til cirka en fjerdedel af følgerne. Og det er kun fordi, den har fået en hel masse likes. Og det samme gælder faktisk, når man går ind og opretter et event. Hvis jeg går ind og opretter et event, så selvom jeg opretter det som siden, så har jeg ikke mulighed for at invitere alle de 2.300 mennesker, som følger siden, til at være med i eventet. Jeg kan invitere dem, jeg selv er venner med på Facebook privat, og det er jo ikke nødvendigvis de mennesker, som bor i Ringkøbing eller i Birkerød, hvor jeg for eksempel skal lave et byttemarked i løbet af de næste par måneder. Derfor så er der nogle begrænsninger ved sider, så selvom de er nemme at finde og nemme at oprette, så giver det ikke den dynamik, at man for eksempel kan være mange arrangører, der går i dialog med mange forskellige medlemmer og mange forskellige frivillige. Fordi der er bare ikke så meget dialog, når det er, at folk ikke ser de opslag, som kommer inden fra siden. Det man derimod kan med grupper, og selvfølgelig har grupper nogle begrænsninger, det er der i hvert fald flere, der påpeger, der er nogle ting, der driller en gang imellem, men det som grupper kan, det er, at de faktisk er gode til at lave events. Så hvis vi nu går ind på byttemarkedet i Nordsjælland, hvor vi skal holde byttemarked på Birkerød Bibliotek på et tidspunkt, så når jeg skal nå til det punkt, hvor jeg skal oprette en event, så har jeg en mulighed for at invitere hele gruppen på én gang. Så som man kan se her, så kan jeg vælge, når jeg opretter et event inde fra gruppen. Det vil sige, at man kan ikke bare oprette det for sig selv, man er nødt til at gå ind fra gruppen af, og så trykke opret event. Så har jeg den mulighed, at det faktisk kun er dem, som er medlem af byttemarkedet Nordsjællandsgruppen, som kan se begivenheden og komme med til begivenheden. Eller jeg kan vælge, at hvilken som helst person på Facebook faktisk kan se det, og det betyder også, at jeg får et link til begivenheden, som jeg kan dele med folk, og som jeg kan lægge ind i byttemarkedkalenderen. Det er jeg jo rigtig interesseret i, fordi selvom man ikke har fundet byttemarkedet Nordsjælland-gruppen, så skal man selvfølgelig have lov til at kunne komme til byttemarkedet, hvis det er det, der er meningen. Og samtidig så har jeg den lille funktion hernede, som er ultra vigtig, og det er at invitere alle medlemmer af byttemarkedet Nordsjælland. Så det vil sige, at i stedet for at jeg inviterer alle mine venner fra Odense, hvor jeg kommer fra, eller fra Aarhus, hvor jeg har boet, så inviterer jeg rent faktisk de mennesker, som jeg måske ikke selv kender, som har sagt, jeg vil rigtig gerne vide, hvornår der er et byttemarked i Nordsjælland. Og det betyder, at ligesom jeg får en notifikation heroppe for, at jeg har en ven, der har skrevet til mig, eller jeg har kommenteret på et eller andet, så får folk en lille notifikation heroppe om, at de er blevet inviteret til en begivenhed. Og det betyder, at rigtig, rigtig mange vil rent faktisk se, at de har fået en invitation. Og så har de også en mulighed for rent faktisk at svare. Og ved at jeg giver dem muligheden ved at lave det her til en offentlig event, så har de også mulighed for at invitere deres venner og bekendte, hvis de gerne vil invitere dem med til et byttemarked. En anden ting, der er rigtig rar ved grupper, som selvfølgelig ikke nødvendigvis er et problem for sider, det er, at når der kommer nye medlemmer, så dukker de op herover. Man kan simpelthen sætte gruppen til, at ikke alle mennesker bare kan komme ind i den automatisk, men at de skal godkendes først. Og det er fordi, der bliver oprettet enormt mange spamprofiler på Facebook, som kun kommer for at poste et eller andet, de vil sælge, eller et eller andet pornografisk materiale. Og det man selvfølgelig ikke have ind i sin gruppe. Så når først man har oprettet sin gruppe, så kan man gå ind i sine gruppeindstillinger. Og der kan vi så se her, at jeg har valgt, at den her gruppe den skal være lukket, så man kan kun læse, hvad der står, hvis man rent faktisk er medlem. Alle og enhver, som er medlem af gruppen, kan tilføje andre mennesker til gruppen, og det må så sandsynligvis være rigtige profiler. Og så kan folk selvfølgelig også se beskrivelsen af gruppen, selvom de ikke er medlem. Når først de så har bedt om at blive medlem, så dukker de op. Jeg får faktisk en lille notifikation heroppe,
hvor der står, at Søren Hansen gerne vil være medlem, eller hvem det nu er. Og når jeg så har godkendt dem, så dukker de op herinde på listen. Det, som også er fint ved grupper, det er, at hvis du har valgt at være medlem af gruppen, så får man faktisk også en lille bitte notifikation heroppe, hver eneste gang, at der bliver skrevet noget herinde på væggen. Og det kan hvilken som helst jo egentlig gøre. Lige nu er der bare meget, der har skrevet rigtig meget, men det ændrer sig typisk, hvis man går ind og kigger på en gruppe som Aarhus, som har været der rigtig længe, og som har rigtig mange medlemmer, til 1500 medlemmer. Så kan man se, at det er alle mulige andre, som egentlig også skriver derinde. Og på den måde så er det nemt at komme i dialog med folk. Og det man altid kan vælge som medlem, hvis man nu gerne vil være med, og man vil gerne have en lille notifikation hver eneste gang, der er invitation til byttemarkedet, men man har måske ikke lyst til at følge med i den daglige dialog, eller den ugenlige dialog, eller hvad der nu sker inde i gruppen, så har man altid muligheden for at gå ind og sige, at man vil ikke have notifikationer. Jeg har slået dem fra. Der sker så meget i Aarhus-gruppen, men jeg har ikke lyst til at få en besked hver gang det sker. Jeg kan også vælge at sætte den til, at jeg kan få mine venners opslag, eller hvilket som helst opslag, der kommer herinde. Og på den måde kan det være rigtig fleksibelt for dem, som gerne vil følge med i byttemarkedet, at de kan få eventnyheder, men de behøver ikke at få alle nyheder. Og hvis man er meget entusiastisk og interesseret og vil gerne følge med i samtalen, eller man måske gerne vil være frivillig eller et eller andet på et byttemarked, jamen så kan man jo vælge at få samtlige nyheder, som der sker inden for gruppen af. Og det er noget, man altid kan lave om, og man kan altid melde sig ud igen. Og så en sidste ting, som også er ret fint, det er jo selvfølgelig, hvis du har nogle venner, som du er helt sikker på, de vil simpelthen synes om bytning, jamen så skal man bare skrive deres navn, og så kan man vælge at putte dem ind i gruppen. Og hvis det nu er, at man har kommet til at tilføje en person, som faktisk tænker, hvorfor er jeg her? Hvorfor er jeg inde i den her gruppe? Så har de altid muligheden for at forlade gruppen igen. Og det kan de gøre. Hvad kan de gøre? Det kan de gøre her. Forlade gruppen. Så det er en af grundene til, at vi har valgt at lave grupper. Og det vil sige, hvis du som arrangør tænker, jamen, hvordan kan jeg så bruge en gruppe, der allerede er der? Jamen det kan du egentlig bare gå ind, hvis du for eksempel er i Aarhus, du gerne vil lave et byttemarked, og du vil gerne invitere alle de her 1500 mennesker med til byttemarkedet. Så går du ind under medlemmer, og det er for at se, jamen, hvem er det egentlig, der er administrator herinde, for administratorerne, det er sandsynligvis også dem, som selv er arrangører, eller har været med til at arrangere. Og der kan man jo så skrive til en af de her folk, at man skal faktisk arrangere byttemarked, og man vil godt have noget hjælp til at få oprettet en event, eller man vil gerne gøre sig til administrator, så man selv kan gøre det. Og på den måde, når man så er administrator, så er det, at man kan gå ind og oprette en event, og man kan invitere alle folk til at komme og deltage. Den mulighed, den har man ikke, hvis man er almindeligt medlem af gruppen. Så tøv ikke med at finde din lokale gruppe, og tøv ikke med at spørge om hjælp fra en lokal administrator til at få sendt din invitation ud. Og hvis du kan se, at der ikke er nogen gruppe for den by, hvor du bor, eller det område, hvor du bor, så kan du selvfølgelig altid oprette en og sende os et link til den, så skal vi selvfølgelig nok lægge den ind på hjemmesiden, så andre mennesker kan finde den. Håber, at det her var en lille smule lærerigt, både i forhold til at oprette events, men også hvorfor at det kan være en rigtig god idé at åbne en gruppe, i stedet for at starte en side.